Så, og i dag spiller vi lidt CSGO, undskyld. Ja, og det her er mit navn, hvis det er bare skulle vide. Men jeg vil bare gå til sagen. Jeg vil lave en tips and tricks, fordi fordi ja, jeg har lyst til det. Så vi starter med Dust. Dust, det er en meget populær maps, eller hvad skal man sige, den er meget populær. Alle elsker den, eller der er mange der elsker den. Den er meget kendt i CSS, og jeg vil gerne vise jer lidt tips and tricks. Jeg ved godt hvordan man udtaler det eller muligt, men ja, jeg er bare ikke lige. Jeg synes bare jeg lige vil lave en. Men jeg vil gerne fortælle jer nogle gode tips man kan gøre. Jeg bruger dem selv, men de er ikke det bedste, eller de er ikke det allerbedste man kan gøre. Allerbedste. Allerbedste. Men vi starter med CT. Og okay. Nu har jeg ikke nogen sådan rigtig. Hvorfor har jeg ikke fået kontrol på? Men lige meget. I starten så synes jeg man skulle gå, eller enten kan man gå 3B, 2A, eller 2A, 3A og 2B. Det første, der kunne beskytte B, det var jo boksen. Det er lige her. Så kan man skyde det her sted. Så er den voksen. Så kan jeg også tage det her. Lad være med at læse det op. Det er bare lidt Facebook eller så har den taget midt. Så har den også taget B. Så de to voksne. Så i A, der er A long og A short. Altid normalt, så er der to der går A long, og så er det en der bliver A short. Men man kan enten gøre sådan her og tage en AVP, gå herop og kom her, eller kom lige der. Så har han de to. Eller han kan stå her. Ja, jeg ved godt, man godt kunne lige ramme herop, men hvis man er en god skytte, så kan man lige ramme der. Og nu vil jeg lige vise lidt tips med AVP'en. Man kan stå lige her, lige der, og så kan man lige ramme, og så lige hernede. Fordi at det er ret godt, og hvis hvor skal man have, ja, man kan også godt kaste over, så bliver det flashet. Kaste en til flash, to smoke, og så sådan den der ildting, og så grenade. Og jeg ved godt, der er tid på at muligt pisse på, men jeg glemmer det der. Og efter det der, så tager jeg lige T. T, jeg tager lige den med, fordi det er min yndlingsvåben. T, det er sådan nogle, der skal rush virkelig meget. Og sådan alt muligt. Sådan. Men hvis man bruger en AVP, kan man lige stå lige her, skyde ham der, lige dernede, og så er han færdig. Man kan også lige der er to her, og så en her, så er de færdige midt. Eller man kan stå her med en AVP, lige der, så har de taget B. Og hvis man gider booste, så kan man stå lige her, booste, så kan man stå lige herop og skyde dem herfra. A long tonen. Sådan. Og
hvis I vil gerne, hvis I vil se et, hvis I vil se et, nogle, noget godt jeg har lavet, nogle gode ting og alt muligt, så vil, så lægger jeg nogle videoer ind, og så må I have det, som I ser ud af helvede til.